Så er vi tilbage. Det der skete sidste gang, det var, at jeg døde, og mistede mine ting. Har du joinet med faction, Alexander? Hvordan var det, jeg gjorde det? Join. Review. Okay. Du skriver det her. Join. Join Simon. You successfully joined Simon. Jeg er glad for. Yay. Bare skriv det for ham. Ja, så. Nej, hvor hyggeligt. Det er sådan helt vildt kort. Jeg er lige i gang med at putte nogle ting i kisten, Alexander. Ja, jeg døde. Sådan er det. Hvad skal vi lave, Alexander? Jeg tror kun, jeg vil hen til dig. Jeg får bare skrive det her. Det skal i hvert fald kende det. Bare skriv det der, Alexander. Det er godt. Ja. Og så sætter du ved godt, hvordan man sætter home, ikke? Yep. Ja. Det er ikke skråstreg set home. Oh yeah! Jeg vil. Jeg kan ikke komme ind i FN! Er du ikke med chesten? Nej. Når jeg trykker, så står der åbenbart ikke kan. I'm not allowed. Den jukebox. Hvad er det? Så er min ven. Hey, er han dansker? Ja, det er han. Fedt! Ja, alle owner og admin, de er danskere. Hakker. Ja. Han skriver, at han er for mange PvP, eller et eller andet noget, den stil, tror jeg. Nice! Det er dansk. Ja. Men ellers, jeg døde her med sådan mange ting. Så er der musik, Alexander. Okay. Nej, det var god. Det var ikke mig, der tog den ud. Hvad var den så lav? Sådan. Okay, hvad vil ham der give mig? Hvad vil han? Eller hvad vil han? Kom efter mig. Ja, jeg kommer. Hvad skal jeg? Jeg er indtil. Jeg er hurtigere. Jeg er forvirret. Jeg går ind til skibet. Det gør du bare. Så er der Jack Sparrow, Alexander. Hvordan kan den være så hurtig? Okay. Hvor er det? Det er et flot skib. Der er kanonkugler, der flyver i luften. Det er det helt vildt. Det er bare så skræmmende. Han lavede drop party for mig. Vildt nok, jeg prøver, så jeg kan finde en indgang til det her skib. Nå, hvordan da? Okay, jeg tror, jeg er nederste del. What the? Black. Jeg blev en pirat. Så jeg går planken ud på det her skib. Det er godt. Nu er det her hyggeligt. Ja. Ej, jeg skal op i masten, mand. Det er her for skib, mand. Skal vi sende linket til den her? Eller serveradressen? Jeg er på et flag, mand. Ret sindssygt. Jeg kan se en derude, hvad med det? Jeg ved ikke, hvad jeg mener. Yes, det er for mig. Jeg er sat på. Jeg kan se en derude. Hvad er sådan et navn herude? Hvad laver du, Alexander? Jeg kommer. Skal vi hen til skibet? Okay. Ja, jeg er på vej derhen. Jeg er snart inde. Und jeg er inde. Ved du, jeg synes, vi skulle have gjort? Jeg synes også, vi skulle have lavet kanoner i den nederste etage. Det har de tit også. Ja.
Det er ikke mig, der bygger det. Det er ham der. Jeg prøvede at pynte på den anden kanon, så... Han er... Ja, forresten, jeg glemte at fortælle jer. Jeg mistede min hjerne. Jeg havde... Ja, okay, det lød lidt forkert. Jeg mener sådan, at... hvordan skal jeg sige det her? Jeg fik nogle hjerner her i. Jeg har virkelig meget brug for mad, Simon. Nå, jeg har mad til. Hvor er det? Jeg er oppe på den øverste sal. Jeg er lidt sjov med dig. Okay, jeg bag dig. Hvad da? Det forvirrer det der. Okay. Hej du. Hej. Hvor er mit mad? Det er ikke her. Det er på den måde. Du må ikke få det. Min mand er sulten. Mad! Jeg er nødt til at have noget sjovt. Ja, jeg håber, det kommer drop party igen. Nu skal vi se, om man kan lokke dem til det. Hvorfor skal man ikke stave fra i drop party? Jeg vil ikke drop party. Jeg synes ikke, det er sjovt. Det er bare sådan, du bare står der, altså. Du kan seriøst ikke få noget. Så når du får rigtig meget, så... Ja, så får du... Efter det, så kan du overhovedet få mere. Den her blæksprutte, den skal dø. Det er næsten cirka 6 personer. Jo. Jeg fik noget blæk. Jeg er henne i huset. Skal vi også have sådan nogle senge? Jeg har ikke nogen. Skal jeg lave nogle senge? Det gør det bare. Okay, men jeg skal bare lige... Hvordan kommer jeg i kisteren? Her kan du lige på det. Jeg har fundet noget blæk. Hvad er det? Det kan du bare lige på. Okay. Jeg smutter ud og for, om jeg kan finde noget. Har du et svær? Jeg er lige i gang nu. Og vi danser rundt om folkekanten. Yay! Rundt om folkekanten. Grøn med fløde. Skal vi have noget rå grøn med fløde? Ja, jeg hylder det på små. Ja. Men hey, Og maden den skal ovenpå skuffen. Og vi går rundt i ringen. Møs. Røg med fløde. Hvordan? Røg med fløde. Jeg var skal... Ja. Så er vi nødt til at miste noget sult. Ja, man. Vi var til rundt i huset. Men lidt. Jeg bliver hernede i 14 dage, så er jeg nok sulten. 14 dage senere. Hey, jeg er sulten. Ja. Det ligger bare lige i din svømmepool. What? Det er dejligt med numsen. Jeg dræbte mig selv. Jeg druknede. Ej, det gør du vel? Ej, det gør jeg ikke. Jeg er faktisk lige bag dig. Jeg kan da nu af mopsen. Okay. Okay. Vent lidt. Prøv at se. Jeg er det samme. Jeg vil æde dig. Er det okay, jeg slår dig? Bare lige en gang. Det kan du ikke. Jeg prøvede at æde dig, mand. Det er som en zombie. Lige se min numse, Sander. God idé. Kom så, Simon. Numsedans. Hvad sker? Mit Minecraft er run out of memory, men... jeg tror faktisk bare, vi vil stoppe nu. Du er stadigvæk hjemme på serveren. Men nej, nu er jeg helt andet. Simon, vi slutter dag med en numsedans. Nej, vi slutter ikke. Hvad? Numsedans i skolen. Nå, men vi ses så bare i næste del. Vi ses. Ja,